Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået en pakke fra noget, der hedder Junkie Monkey, som er et tøjmærke. Jeg tror, jeg må ikke sige min adresse. Men sådan der. Som er et tøjmærke. Nu kan man ikke se så godt med lys og sådan noget, men jeg ved ikke, hvad de har sendt mig. Der ligger en kasket af det, vist. Med en A på. Jeg kan lige prøve at tage den på. Jeg er nu ikke lige sat efter mit hoved, tror jeg. Men så... Jeg ved ikke, lyset er ikke lige så godt. Sådan der. Det er det ene, de har sendt. Og med sådan en camouflage og sådan noget, og så har de sendt en, det er så en hue, nu ved jeg ikke lige, hvor jeg skal have den her. Det er en hue, har de også sendt, den kan jeg lige, jeg tager den lige på. Det er en hue, som man så kan tage på, selvfølgelig sådan. Det vil jeg sige tak til. Nu kan jeg ikke, jeg lægger lige et link til deres Facebook og sådan noget, deres butik hernede, så I kan gå ind og tjekke dem. Men jeg synes, det er rart med noget hovedbeklædning nu, når man er ved at, det er ved at blive koldt. Men jeg står bare lige her, og jeg var lige ved at gøre mig klar til at skulle i byen. Hjem til min mor, og så i morgen så skal jeg over til Kasper Christensen og hilse på ham og sådan noget, og det glæder mig ufattelig meget til. Så der kommer selvfølgelig en video, jeg ved ikke om den kommer nok i overmorgen, men en video er i København over og sige hej og sådan noget. Men jeg lægger et link til, jeg lægger et link til de der Junkie Monkey nede i beskrivelsen. Hej.